Hej, jeg hedder Rebecca, og den her videoguide er til dig, der er frivillig i Red Barnet. Når man som frivillig er sammen med børn og familier, er det vigtigt, at man kender til underretningspligten og proceduren herom for at kunne hjælpe børnene og familierne, hvis de har behov for det. Der kan være mange spørgsmål og dilemmaer forbundet med at skulle underrette, og jeg håber derfor, at den her videoguide kan give dig en introduktion til, hvad underretninger egentlig er, hvordan du skal handle, hvis du bliver bekymret for et barn, eller oplever, at en familie har behov for hjælp, samt noget inspiration til at arbejde videre med temaet ude i dit team. Formålet med at skrive en underretning til kommunen er at sikre barnets trivsel. Som frivillig i Red Barnet er man underlagt den almindelige underretningspligt, som enhver borger i det danske samfund også er. Man skal altså underrette kommunen, hvis man får kendskab til, at et barn mistrives. Den almindelige underretningspligt gælder i alle Red Barnets frivillige sociale aktiviteter. En underretning er en mulighed for barnet og familien til at få noget støtte og til at få noget hjælp. Udgangspunktet for underretninger er at gå i dialog med forældrene. På den måde kan underretningen også kvalificeres i forhold til, hvilken støtte forældrene ønsker. Hvis der er bekymring for, at et barn udsættes for vold eller overgreb, skal dialog med forældrene ikke finde sted. Men det vender vi tilbage til. Som frivillig er din primære opgave at skabe rammer og muligheder for, at dit barn og familien får en god oplevelse og et pusterum for en potentiel hård hverdag. Det er også vigtigt, at du er opmærksom på, om barnet trives, så du kan reagere, hvis du oplever det. Hvis du er mere interesseret i, hvilke konkrete tegn, der kan indikere mistrivsel hos børn og familier, kan du kigge mere i bekymringsguiden, som ligger på frivilligt. Det bedste råd, jeg kan give dig, er, at det er vigtigt at gå efter din mavefornemmelse og kontakt endelig det børnefaglige team en gang for meget end en gang for lidt. Når du som frivillig tænker, at et barn kan have behov for særlig støtte, er det vigtigt at kvalificere bekymringen, eksempelvis ved at gå i dialog med forældrene, spare med sin leder eller det børnefaglige team. En bekymring kræver sjældent en underretning lige med det samme, så hellere få den kvalificeret. Man kan sige, at man skal skynde sig langsomt. Der er dog en undtagelse. Handler din bekymring om mistanke om vold eller overgreb mod et barn, er det vigtigt, at der handles med det samme og uden inddragelse af dem, som mistanken retter sig mod. Det skyldes, at man risikerer, at forældrene påvirker barnet til ikke at ville sige noget, eller til at lyve under en eventuel afhøring hos politiet. Det er dog stadig relevant at kvalificere sin mistanke, eksempelvis hvis et barn siger, far slog mig i går. Den sætning er rigtig alvorlig og noget, man absolut skal reagere på. Men sætningen er også taget ud af en kontekst, som er vigtig at kende. For eksempel hvis den sidste del af barnets sætning var, far slog mig i går i Ludo. For at gøre det lidt mere konkret, vil jeg nu læse nogle cases op. Forestil dig, at du er ude i aktiviteten og vurder, om følgende scenarie kalder på en underretning. Første scenarie. Det er tredje gang, du som frivillig møder Peter på 10 år i en aktivitet. Han fremstår altid bleg og uden energi, har for småt tøj på og fortæller, at han er sulten og har ligget og spillet computer til kl. 2 om natten. Det børnefaglige team vil underrette her, så der er bekymring for, at Peter ikke får sine basale behov udfyldt i hjemmet. Udgangspunktet ville være at gå i dialog med forældrene om at skrive en underretning. Andet scenarie. Louise på 7 år bor sammen med sin far. Hun fortæller, at han nogle gange falder i søvn på sofaen, inden han er puttet om aftenen. Hun fortæller, at han nogle gange godt kan lide at drikke mange øl og blive lidt skør. Det børnefaglige team vil underrette her, da der er en bekymring for, om Louises far kan varetage forældrerollen. Det er bekymrende, at Louise skal gå i seng selv, og der er yderligere bekymring for, at hendes far har et misbrug. Vi ved, der kan være rigtig mange dilemmaer forbundet med at lave en underretning. Det er vigtigt at huske på, at en underretning handler om børnebeskyttelse og er til for at sikre barnets trivsel. En underretning kan være en unik mulighed for at få noget støtte og for at få hjælp til familien. Vi har sammensat en række øvelser og casearbejde, der forhåbentlig kan hjælpe jer godt i gang med at arbejde med temaet omkring underretninger. Øvelserne og casearbejdet er at finde i links. I kan nu sætte videoen på pause eller lave øvelserne bagefter.
Beslutningen om at underrette ligger hos det børnefaglige team. Du som frivillig videreformidler bekymringer eller oplysninger eller mistanke om vold og overgreb, og så taler vi sammen om, hvordan der skal handles. I en underretning er det vigtigt at holde fokus på det, der bliver sagt og observeret, og altså undgå, at der sker nogle fortolkninger. Indimellem kan det ske, at et barn betror sig til dig eller fortæller noget, der bekymrer dig. Det er først og fremmest et tegn på, at der er opnået stor tillid. Det er vigtigt ikke at være bange for samtalen, når et barn betror sig til dig. Undgå at blive fanget i den der, du må ikke sige det her videre fælden. Husk på, at barnet betror sig til dig er et udtryk for at bede om hjælp. Fortæl barnet, at du er nødt til at fortælle nogen om det, så barnet kan få noget hjælp. Efterlad ikke barnet i uvished om, hvad det er, der skal ske. Hvis du ikke kan svare på det lige nu, så fortæl, at vi vil vende tilbage senere og orientere barnet, så snart du ved noget mere. Husk at være så præcis og objektiv som muligt i forhold til, hvad du har hørt og set. Du skal ikke komme med løsningen, du skal beskrive selve bekymringen og iagttagelserne. Samtalen skal ikke være en afhøring, men være neutral nysgerrig. Du kan læse mere om gode råd til samtalen med børn i det vedhæftede dokument. Når du bliver bekymret for et barn, er det vigtigt at kende handlemulighederne. Drøft bekymringen med din frivillige leder eller i teamet. Noter ned, hvad du har set, hørt og observeret. Noter også det ned, du eventuelt har spurgt barnet om. Frivilliglederen skal herefter kontakte børnefaglige team, som vurderer bekymringen og træffer den endelige beslutning, om der skal foretages en egentlig underretning til de sociale myndigheder. Hvis der foretages en underretning, vil det altid være Red Barnet, der står som afsender, og ikke den person, der har viderebragt bekymringen. Tal efterfølgende med din leder om, hvordan du fortsat er frivillig med familien. Vurder, om der er behov for, at I talsætter noget over for familien. Ved konflikter kan det børnefaglige team altid kontaktes. Hvis oplevelserne med at underrette har påvirket dig stærkt og sværere at slippe igen, er der også muligheder for at få yderligere støtte til de involverede ved Falck Healthcare. Når socialforvaltningen modtager en underretning, sker der en vurdering af denne inden for 24 timer. Det vurderes her, om der er grundlag for at handle akut. Dette vil oftest være i sager omkring vold og overgreb. En akut handling betyder ikke nødvendigvis at sætte en foranstaltning i gang, men kan også være yderligere undersøgelse eller eksempelvis at tale med barnet. Giver underretningen ikke anledning til akut handling, overgår sagen til et almindeligt sagsforløb. Måske er der allerede foranstaltninger i gang. Hvis det er tilfældet, skal foranstaltningen genvurderes. Sagsbehandler arbejder sammen med familien på at iværksætte passende hjælp. Forældrene inddrages altid, når der underrettes på et barn. Når du som frivillig videregiver en bekymring og Red Barnet underretter, er der intet krav på tilbagemelding, da disse oplysninger tit er omfattet af tavshedspligt fra kommunens side. Det kan være svært ikke at vide, hvad der er sket efter en underretning. Man må huske på, at det er til for at sikre familien. Men det her kan du høre mere om i videoen omkring tavshedspligt. Det børnefaglige team er der for dig som frivillig, og man kan altid henvende sig. Det er vigtigt, du ved, at vi ikke kun er her for at assistere ved en underretning, men også for en generel sparring ved bekymringer eller konflikter med børn og familier. Jeg håber, at du har fået inspiration i dit frivillige arbejde og fremadrettet. Tak for din store indsats. Det gør en verden til forskel.